Jeg er i gang med at skifte min vandpumpe. Og jeg kan ikke få det så lort. Jeg er ikke sådan pisse. Jeg er ikke pisse imponeret over, hvordan det her det er samlet. Kan jeg godt afsløre. Sådan. Nå. Jeg har bokset med den der i virkelig lang tid. Der sidder sådan et låsesystem i. Og faktisk så var jeg nødt til at ringe til en for at spørge præcis, hvordan det var, jeg skilte den der lås ad. Jeg mangler bare... Det var fordi, jeg ville tjekke, om den virkede, for jeg har flere pumper i min bil. Og så kunne jeg ikke helt beslutte mig for, om den virkede eller ej. Jeg har bare ingen armkraft. Det var skide godt, jeg fik sat den godt fast. Pisse godt er jo. Skide smart. Og jeg kan få lortet fra hinanden igen nu. Hold kæft mand, hvor gad jeg godt, at jeg ikke var så grundig, at jeg ikke selv kan skille lortet ad igen. Jeg har haft kæmpe succes med kniv og skærebræt indtil videre, så det satser jeg på, at jeg får igen. Hold nu kæft, det kører ikke særlig godt for mig det her. Jeg troede bare lige, det var et snuptag, når nu jeg havde skilt det lort ad. Men det var så fordi, jeg dummede mig og satte den her for godt fast. Fordi jeg lige ville teste, om den kørte, inden at jeg skilte det hele ad. Det virkede som en pissegod idé. Og lige nu så virker det bare som en rigtig lort idé. Okay, skal jeg vise jer, hvad det er, jeg egentlig laver? Og jeg har ingen armkræfter som i, altså sådan, eller ikke armkræfter i mine hænder. Jeg kan ikke så meget med dem. De er ret ynkelige faktisk. Ej, hvor er Bettina og hendes muler? Jeg skal lige tænke mig lidt om. Tænke. Det var mit viskestykke. Der. Måske det hjælper. Så jeg har noget at have at holde fast i. Yes. Så kom den af. Sådan blot. Ej, puha. Nå. Og så skal den der klikkes på. Den er så på nu. Og så skal jeg så have pumpen herned igen. Og have den ind i slangen. Og spænde den der spændefidus, når den er sat på. Og jeg kan lige nøjagtigt putte begge mine hænder herned. Og hver gang jeg gør sådan noget her, så tænker jeg på... hvor meget respekt jeg har for de der mennesker ude hos Camper Service, som sidder og gør sådan noget her hver dag. Jamen shit, mand. Det er sejt. Nå. Nu kommer sandhedens øjeblik. Skal vi høre, om den kører? Nu kører den så ikke, så det er inde i det der stykke, at den er i stykker. Fedt. Så skiller jeg da bare lortet ad igen. Forpule det lort. Sådan. Sådan der. Og så skal jeg så den her lort af igen. Am for helvede altså. Yes. Præcis. En gaffel er fucking vejen frem. Woohoo! Nå, så samler vi lige lortet en gang mere. Det er så tredje gang, og tredje gang er lykkens gang, har jeg hørt. Så prøver vi. Yay, succes! Jeg har vand igen.